Hej og velkommen til vores Hjørringhold. Ja. Vi vil bare starte med det Vi samme. har ikke så meget. Vi har ikke så meget, så Nej. vi vil bare gerne hurtigt igen. Ja. Og det første, jeg sådan set har købt, det var et gavekort til alle butikker i stort set Hjørring. Og for 150 kroner i en konfirmationsgave. Og det her var også en konfirmationsgave med en Katy Perry Killer Queens parfume til 250. Og sådan Nivea her bare i original. Og den her har jeg så også købt, og den har hun også købt. Ja. Og den er med vanilje og macadamia, eller sådan et eller andet underligt. Ja. Den ser i hvert fald sådan her ud. Og de We er love it. mega gode. Mega gode. De kostede kun 25 kroner. Ja, Og 25. det er virkelig billigt, fordi man har ikke kunne købe dem i Danmark. Det er først nu, de er kommet til Danmark. Ja, vi købte dem i Matas lige ude. Vi var i 3 butikker for at finde nogen. Ja. Der var en butik, hvor de havde en original, og en, hvor de ikke havde nogen. Og så var der en butik, hvor de havde dem her, og de original. Og så vi der købte ligger dem her. 3 af dem her. Altså 3 af Matas i Hjørring. Og det var den tredje, vi var i, som havde dem. Og den lå helt nede i den anden ende, hvor og vi var. Så men vi skulle bare derned og kigge. Kvickly i Hjørring også, selvfølgelig. Der købte vi Baby Lips. Og de er bare sygt gode, og de var pisse billige. 35 for hver, selvfølgelig. Men og så, de er fucking gode, de kan i hvert fald anbefales, virkelig. Og vi har bare aldrig set dem som Nej. tæt på her, hvor vi boede, kun i Aalborg. Selvfølgelig, ja. Ja, og så, det her. Der koster de 50 kroner, så det her, var vel meget billigt. Det er den limegrønne. Og det er så gul og limegrøn. Og det er bare de normale, sådan, der er ikke farve i eller noget. Nej. Og det samme med den gule, der er heller ikke noget farve i. De er mega gode. Elsker dem. Den her, den dufter sådan lidt af mint. Ja, lidt af mint. Men jeg ved ikke, om det er det. Nej. Den dufter faktisk meget af mint. Ja, jeg ved ikke lige helt, vi ved ikke lige helt, hvad det er. Det kan vi ikke lige finde ud af. Hvad de hedder. Ja. Yep. Og det var sådan set det, jeg havde købt. Ja. Så har jeg købt et cover til min mobil. Fordi jeg har det tit med, tabe den. Ja, det kan man også godt se. Jeg har en ris der. Yes. Og så bare have et cover, som næsten ikke tager skade. Jeg købte det i Telenor for 200 kroner. Og jeg er faktisk glad for, at det koster 200 kroner, fordi så tror jeg, det er bedre kvalitet, end det er, hvis man køber noget ind i tieren for eksempel. Så det elsker jeg. Eller glitter. Ja, eller glitter. Ja, og så skal jeg til konfirmation hos Katrine. På lørdag. Yes. Og så har jeg købt sådan nogle negle. Fordi at, jeg skal have lange negle på. Ja, ligesom jeg også har lange negle på nu. De er bare måske lidt for lange, dem der. Nej. Jo. Det er sådan, de plejer at være mine negle. Jeg har lange negle på. Ja, og så på fredag, så skal hendes parallelklasse så konfirmeres. Yes. Og så skal jeg med i kirken, og så synes jeg ikke lige, at jeg skulle have det samme tøj på, som jeg skulle have på til hendes konfirmation, så jeg var inde og købe sådan en her. Den er mega flot. Ja. Den kostede 80 kroner i H&M, og den går sådan ned bagpå, hvis man kan se det. Ja, det kan man nok godt. Og der er ikke ærmer i. Det er bare sådan en. Ja. Og den er virkelig flot. Jeg elsker det her mønster her. Det er virkelig flot, hvis I kan fornemme det. Ej. Ja, og så har jeg været inde og købe en film inde i Fona. Og jeg elsker seriøst film. Det er virkelig, jeg elsker film. Så jeg var inde og købe den her Bad Grandpa. Yes. Og den koster 170 kroner. Den er virkelig god. Det er med ham der fra Jackass. Hvis jeg ved, hvem det er, selvfølgelig. Ja. Yeah. I love it. Ja, og det var faktisk det, vi havde købt. Yeah. Men vi elsker virkelig vores ting. Det er virkelig, og især Baby Lips. Og Nivea. Yes. De kan klart anbefales. Ja, både virkelig. Baby Lips og dem her. Ja. Klart anbefales. Virkelig glad for dem. Ja, det var så det. I må
have en god dag, til vi ses igen. Ja, Og det- gerne se med i vores næste video. Ja. Ja, vi tror, vi laver en i morgen. Måske. Eller i aften. Ja. Den næste video bliver nok en make-up haul. Ja. En med mit og dit makeup. Ja. Hvad vi har af makeup. Ja. Men jeg viser ikke alt mit makeup, fordi at... Vi er hjemme med mig, Ja. så vi gider ikke slippe det hele med. Nej. Og jeg har virkelig meget makeup. Ja. Ja, Jeg har ikke så meget. Jeg bruger ikke makeup til hverdag. det gør jeg. Det gør jeg ikke. Men jeg tager det, jeg bruger til hverdag med. Yep. Jo. Så vi ses bare i den næste video. Og så tager vi nok en video efter hendes konfirmation. Så kan For jeg også få at lov at se, se, hvilket tøj jeg har på. For det fucking snød, jeg blev konfirmeret sidste år. Så kan jeg også få at vide, hvad jeg har fået i gave. Ja. Så vi ses. Yes. Hej hej. Tjekka lige, tjekka